Hey. Nå. Det her er en lille videopodcast, som jeg vælger ikke redigere i. Jeg vælger at snakke direkte fra hjertet. Jeg føler, at det er bedste måde at få budskabet ud på. Og få fortalt, hvad der foregår i mit liv. Og få fortalt om mit helbred. Jeg, der har set min historie, ved, at jeg er hjertesyg og diagnostiseret med en sygdom, der hedder pulmonal hypertension, som betyder højt blodtryk i lungekredsløbet på dansk. Der er så forskellige kategorier, hvor jeg falder ind under den, der hedder idiopatisk eller primær pulmonal hypertension, som er den sjældne variant, hvor man ikke kender grunden til det her forhøjet tryk i hjertelungekredsløbet. Og ja, hvor der ikke findes en mirakelkur, rent ud sagt. Den blev jeg diagnostiseret med i 2013, hvor jeg blev akut indlagt en måned før min 30-års fødselsdag. Og var igennem en pokkers masse undersøgelser, først i Vejle, og så senere i Skejby. Hvor jeg fik lavet sådan en hjertekateterundersøgelse. Nu kalder jeg det kateterundersøgelse, for jeg kan ikke udtale det på den anden måde. Det er en tongue twister. Hvor de gik ind via lysken og op med et rør for at måle trykket i hjertekammeret. I højre hjertekammer. Jeg blev så sat på noget medicin, der hedder sildenafil. I folkemunde kaldet Viagra. Og nej, man render ikke rundt med en vis ting, der er... med mindre, at man er opstemt. Men Viagra er reelt set et præparat til hjertet. Og netop til den her sygdom, udviklet af Pfizer. Og det andet, det var en bivirkning. Så ja, en gang imellem så er medicin dobbeltvirkning. Det har jeg så taget 3 gange dagligt. Siden 2013, og faktisk haft det rigtig godt, og kunne gøre alle de ting, jeg har haft lyst til. Selvfølgelig mere begrænset end normalt, jeg skulle passe mere på. Og kunne ikke helt det samme som før, og kunne ikke bare stresse kroppen igennem. Tage ud og løbe en tur og sådan noget. Det var sgu slut. Ja. I 2018 blev jeg så indlagt igen. Og det var så for lav blodprocent. Og det var faktisk 2 dage, før vi åbnede Danish RP. Et døgn før min egen fødselsdag, eller 3 dage, ja. her fik jeg så 2 poser blod, og B12-vitamin og så videre, så normaliserede min blodprocent sig igen. Og det, så er det egentlig gået fint lige siden. Så kommer vi til cirka midt december i år. Eller sidste år er det jo så 2021. Og der begynder jeg at lægge mærke til, at jeg bliver mere og mere forpustet af småting, som ikke har været et problem før. Trapperne, der i den her lejlighed, begyndte at være væsentligt hårde for mig. Og jeg havde større problemer med at gå op ad dem. Og det blev stille og roligt værre og værre. Og ja, omkring den 26. og frem til den 30. der var jeg faktisk ikke nede af de her trapper. Der forblev jeg ovenpå. Og heldigvis har jeg en far, der har været utrolig sød til at hjælpe mig og sørge for, at jeg fik noget mad op. Sådan at jeg fik bare lidt at spise. Hele problemet var sådan lidt, at vi også har planlagt nytårsaften, mig og nogle rigtig gode venner, som betyder alt for mig. Og de blev jo mere og mere bekymrede på mine vegne. Men jeg holdt fast i, at den her nytårsaften, den skulle vi skulle gennemføre lige meget hvad. Og så måtte det være i slowpoke tempo for mit vedkommende. Hvilket det også blev, men det var en fantastisk nytårsaften. Og uden den, havde det været endnu sværere at kæmpe. Fordi at... når man har det sådan, man føler virkelig ens krop er et fængsel. Og at det modarbejder en, og man føler sig meget fanget og låst til meget få ting, fordi man ikke kan så meget.
Den 3. januar ringer jeg så til HTX-klinikken, som er den her hjerteafdeling, jeg er tilknyttet, som egentlig er forundersøgelse til eventuel hjertetransplantation. Men de står så også på det her primære pulmonal hypertension. Og jeg får så en tid den 11. januar, hvor jeg så møder op derop. Og 3 døgn op til, der er min tilstand forværret ekstremt meget. Jeg kan slet ikke noget. Bare gå ned ad trappen var ekstremt hårdt. Og dengang vi kommer derop, dengang jeg skal ud af bilen over en kørestol for at blive rullet ind. Bare det at sidde i kørestolen tog luften fuldstændig fra mig. Altså jeg sad bare og havde så svært ved at få vejret. Det kunne de også se, da jeg kom ind. Og så blev jeg så lagt op på en briks, hvor man skal have lavet en masse undersøgelser. EKG og alt det her. Og så skal jeg så også lave en ultralydsundersøgelse af hjertet. Det er ligesom, man scanner en gravid kvinde. Det kan man så også gøre med hjertet og så videre. Og der scanner han både hjerte, lunge og lever og halsen. Og det skal løgn. Og via det her scanning, som han foretager, der kan han så se, om højre hjertekammer er udvidet. Det var det så kun en lille bitte smule, heldigvis da. Så det er blevet taget i god tid, før at overtrykket er blevet så stort, at hjertekammeret er begyndt at blive større, som det var første gang i 2013. Fordi der var det nærmest dobbelt størrelse. Jeg blev så tilbudt sådan hjertekateter igen, hvor de så går ind i hjertet for at måle trykket. Den her gang er det så via halsen i pulsåren i halsen, man gør det. Og det siger jeg selvfølgelig ja tak til, for jeg vil gerne finde ud af, hvad fanden der foregår med min krop. Så jeg blev indlagt. Og dagen efter om morgenen, der blev jeg kørt ned til den her undersøgelse. Og for at slæde ringen af mine lunger og sådan nogle små ting. Og jeg blev så sat på noget nyt medicin, både vanddrivende og en ny hjertemedicin. Og sådan lidt forskelligt. Og det er sgu fint nok. Det er jo, hvad det er. Og så den gang, vi kommer senere på dagen, så får jeg så at vide, at jeg blev udskrevet. Fordi at lige nu, så skal man egentlig bare se med den her hjertemedicin, hvordan min krop reagerer på den, og hvor hurtigt den virker, om det er nok. Ja, og nu er vi så, hvor vi er i dag. Jeg sidder herhjemme ved at lave den her lille podcast til jer, og lille udmelding. Lige nu er status, jeg er ikke ved en skid. Jeg skal til flere undersøgelser den 31. januar, hvor jeg skal have lavet en masse flere test og undersøgelser, og hvor vi skal se, om den her nye medicin har haft nogen indvirkning eller ej. Heldigvis kan man sige, at det virker til, at medicinen har hjulpet en lille smule indtil videre, fordi at jeg har kun lidt mere, føler jeg, i dag specielt. Men vi må se, hvad der sker, og jeg skal nok holde jer opdateret derude. Jeg vil egentlig bare gerne sige tak til mine rigtig gode venner. Dem, der virkelig har været der for mig i tygt og tyndt. Og så de mennesker, som har bakket op om mig, når jeg har haft brug for det. Fordi at det er ikke nemt. Det er en svær situation at sidde i. Når man ikke selv ved, hvad der skal ske. Altså. Og man føler, at man bare slet ikke kan det samme, som man plejer at kunne. Som sagt, man føler sig lidt som fanget i sin egen krop. Så, ja. Men lov mig at passe på hinanden derude, og have det fantastisk, ikke? Hej, hej.